Sig hej til kameraet. I dag er Christian og jeg taget til Legoland, hvor vi skal tilbringe en hel dag. Bare mig og Christian. Og prøve. Hvad skal vi prøve? Sjove biler. Sjove biler. Og skal vi også på tog? Ja, og både. Og det har været en lang rejse, og nu står vi her, og vi skal tilbringe hele dagen i Legoland. Og heldigvis skal vi også på busser. Vi skal også på busser. Har vi taget klapvognen med? Er du klar til at komme ind i Legoland? Skal vi gøre det? Men turen startede ikke her, fordi Legoland ligger hele 3 timer væk. Og det er en lang tur for en lille 2-årig dreng i en bil, så der kommer til at være nogle stop undervejs, inden vi når frem til hotel. Okay, vi har vores første krise. Vi hører cirka 30 sekunder. Christian har tabt sin chokoladekiks ned i det sorte hul mellem sædet og midterkontrollen her. Så Christian har fået min chokoladekiks, og så har jeg ikke nogen chokoladekiks. Men så er vi togsangen. En gang til! Der findes mange. Okay, første del af turen blev lidt mere begivenhedsrig, end vi havde håbet på, fordi bilen gik i stykker i Glostrup, og vi skulle have vejhjælp frem til at få den videre. Men det lykkedes at komme videre, og på vej til Slagelse var der en bil, der var gået mega meget ildebrand i. Det synes Christian var mægtig spændende, fordi han så en brandbil, men vi kom videre, ikke også? Vi kom videre. Jeg har ikke filmet det, fordi man filmer ikke en ulykke, og jeg havde lige hænderne fulde, da bilen gik i stykker. Men vi kom videre. Det er en sur sidesov. Det er lidt spændende der, fordi det her er Christians første Happy Meal nogensinde. Skal jeg åbne den til dig? Skal vi se, hvad der er nede i? Der er nogle nuggets. De er måske lidt varme. Er det ikke varme? Er det ikke varme? Der er også nogle æbler, se. Lad os se. Der er også noget legetøj. Hvad kan det være? Jeg kan åbne den. Der er Pokémon. Der er Pokémon-kort. Jeg kan åbne den til mig. Ja. Spiser du noget? Det er faktisk nogle fritter. Mangon? Det er faktisk nogle fritter. Akko, ja. Nu har vi været på mærken i Middelfart. Første gang Christian har fået Happy Meal, og nu sætter vi kursen videre mod. Hvor skal vi hen nu? Til Legoland. Yes. Begejstring med en. Det er, skal vi hen og kigge på ambulancebilen? Den ambulancepolitibil. Ja, det er en paramediciner, hedder det. Den siger wiu wiu. Den kan sige wiu wiu, det kan den i hvert fald. Måske når du bliver voksen en dag. Det kan godt være, du skal styre sådan en. Vi sætter kursen videre mod Legoland nu. Det er præcis 5 minutter over Christians sengtid lige nu, og GPS'en siger... Skal vi have bundegården? Vi kan godt have bundegården lige om lidt. 46 minutter. Hej. Mor er ikke med. Hun er der ikke. Prøv at se det store slot der. Det er der, vi skal sove. Jeg tror, han er en lille smule overvældet lige nu, fordi han er også mega træt. Og der er en drage derovre. Er der en Lego-drage derovre? Ja, der er en Lego-drage derovre. Christian, kan du vise, hvor du skal sove henne? Lad os se. Kan du prøve at kravle ind i hulen? Vil du kravle der? nej. Nej, jeg skal sove ind i den store seng. Det er godt, Halle. Skal du op og æde dragen? Så fang. Okay. Jeg har krampen der. Du kan godt krampe den. Det er dragen. Skal den ikke kramme? Åh, det kan den godt lide. Den har Lego på. Den har Lego på mere. Og øjnene også. Er den ikke sød, Dram? Hvad er den her der? Ja, det er en sød drage, ikke også? Der var også en gavdjav, der tog. Skal vi børste din tænder? Jo, vi skal. Skal vi børste din tænder? Ja. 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 Jo, vi skal nærmest, ja. Se alle de mennesker, der skal i Legoland.
Er det ikke sejt? Nu begynder den første kø. Prøv at se alle de sjove ting, der er. Der er også nogle vindmøller derovre. Skal vi også se vindmøllerne? Ej, der er også nogle biler der. Der er også nogle biler der. Wow, så er der også noget vand. Åh oh, nej, du må ikke kunne. Ja, det må. En traktor. En ladevogn og nogle biler. Og en ladevogn og nogle biler. Planen i dag er, at Christian og jeg skal finde alt det, som Christian må prøve i liv. Nu er han gået. Christian, vi filmer en vlog for ham. Han går der ind lige om lidt, jeg kan mærke det. Nu finder vi nogle Lego-biler, som du kan prøve at køre i selv. Det er tur, vi skal prøve. Safari-bilerne. Er du klar? Du kører den. Så skal vi dreje her. Se! Det er en knu! Ej, det er en stor knu! Umiddelbart vil jeg sige, det er overraskende nice at være i en forlystelsespark en fredag formiddag uden for alt, hvad der hedder ferie og sådan noget. Det er sgu meget fredeligt. De eneste steder, jeg tager køen så videre, det er dem helt oppe i indgangen og så selvfølgelig indgangen. Og selvfølgelig kommer der nogle flere mennesker ind, og parken bliver fyldt ud sådan. Selvfølgelig er de flest i starten endnu, men det er ret nice. Er det der safari-bilen? Det er ikke safari-bilen. Se, nu kommer den. Ja, det er vores bil. Det er ikke vores bil, det er. Den tror jeg altså ikke, du vil prøve den der. Bygger du lige en båd, Christian? Ja. Skal den ned i vandet? Ja. Okay. Skal den have noget mere? Skal den have noget mere? Den må lige være kommet ned i vandet, så alligevel ikke. Skal båden ned i vandet og sejle nu med alle sine klodser? Nej, ikke noget. Hvor tog du henne? Det var den, vi byggede før, den er derovre. Se, den er stadig fin. Jeg har dem. Du har den der båd. Du kan ikke have alle båden. Er klar? Høj. Se, nu sejler den. Det må den ikke. Men det her er low-key perfekt, fordi der er en del forlystelser herover i enden af parken. Som først åbner kl. 11, som er lige noget for ham, tror jeg. Så vi får nogle biler, vi får noget. Der var et eller andet, jeg ikke kan huske nu. Der var to ting, som jeg tænkte, jeg skulle prøve. Og det er helt perfekt. Så nu leger jeg lige med de her både her. Så ja, lige nu kaster han bare med klodserne, faktisk. Eller jeg også, Christian. Okay, vi skal ind og prøve noget, der hedder templet, som jeg tror, nogle biler han vil synes er sjove. Men jeg er lidt spændt på, om det bliver uhyggeligt. Det tror jeg ikke, det gør. Jeg tror, det bliver sjovt, ikke også, Christian? Ja. Ja, det bliver sjovt. Der er sjove biler, og så skal vi ind. Det kan være, der er en mumie. Vi prøver. Hvor var du god? Hvor var du god til at prøve ting? Det var sejt, Christian. Så går vi ud i solen igen. Sådan, ja. Nu er vi ude i solen igen. Det er en Sphinx, hedder det. En robot, ja. En robot? Ja, det er en robot. Ja, det er en robot, ja. Det er rigtigt. Meget opslugt. Øj, så er det. Alright, det bliver tid til noget frokost. Indtil videre, der har været en stor succes. Vi er lidt nået dertil, hvor han plejer at skal have en lur. Og det tænker jeg, vi dropper, fordi det er lidt spild af Legolands tur for ham at sove en halvanden time. Legoland, fordi vi skal også køre sådan relativt tidligt, så vi kan nå hjem. Vi har stadig 3,5 timer hjem fra sådan noget. Ja, så vi skipper luren og ser, hvordan det går. Og hvis du har prøvet en toårig, så ved du godt, at det ikke kan gå begge veje. Men lige nu tror jeg, det går godt. Han vil ikke prøve nogen både. Jeg vil rigtig gerne ud på nogle både med, men han har simpelthen lyst. Nu sidder vi og kigger på nogle både her, der sejler rundt. Og de ser her. Altså, bådene ser sjove ud, ikke også? Det kan være, at han bløder op og gerne vil prøve nogle både på et andet tidspunkt. Lige nu. Han kigger i hvert fald på dem lige nu. Vi har også et show, ja, der har været nu. Så vi har det rigtig sjovt. Nu spiser vi noget. Der er bare noget i vandet. Hvad er der før nede i vandet? Smil. Smil. Har du noget godt, ja? Hvad? Hvad er det nu? Skal vi prøve tog, eller skal vi prøve nogle sjove bøde? Tog. Skal vi prøve toget? Okay, så går vi ind og prøver toget.
me to talk. Der er også nogle biler der, der er mange ting der. Vi ligger lidt skævt i vandet. Muligvis har det noget at gøre med vægtfordelingen, jeg ved det ikke helt. Du skal dreje! Vi sætter dig ind i alting. Se, du skal dreje på den der. Sådan. Det deroppe, det er frihedsgudinden. Den står over i New Yorks havn. Den skal vi to se en dag. Hvor er du god til det? Du er meget god til at styre den, Christian, men vi har lidt problemer. Vi har fanget båden foran. Se. Vi sejlede ind i dem. Ja, der er vi. Så jeg ved ikke, hvad der rammer mig om lidt. Det gør den blå båd. Det gør den blå båd. Den sejler hurtigere. Den sejler hurtigere. Se. Nu får vi dem. Så den. Der er mange både der. Der er mange både der. Det er fordi det der turen slutter. Så skal vi af igen nu. Og ikke nu. Du skal lige blive siddende lidt. Ja, du. Var det ikke sjovt at sejle med bådene? Ja, men vi skal lige vente. Det er ikke vores tur endnu til at du skal lige sætte, du skal blive siddende på nu. Så vi har begivet os ud af noget, som muligvis kommer til at gøre skifte til. Ja, en is, fordi solen skinner, og man er i Legoland, skal man have en is. Yes, han vil rigtig gerne have en is med skumfiduser. Jeg føler ikke rigtig skumfiduser, der er rigtig valgt som to år dreng, så han får også den her. Det er min is, det der, Christian. Kan du smage den? Hvad vil du gerne? Han gider bare lige smide. Skal du smide din egen is også? Christians is, den er urørt. Min is, den er tom. Det er altså primært Christian, der har spist is. Så ja. Christian, hvor er isen henne? Har du spist min is? Mhm. Det område, vi er i her nu, tror jeg, er en af grundene til, det kan være svært at nå det hele med en toårig på en dag, fordi han er helt blæst om kul. Altså, han er ikke til at hive væk herfra. Han vil gerne prøve safari-bilerne, de er lige herovre. Igen, vi har prøvet dem en gang. Men han er ikke til at hive væk. Prøv at se. Det er en lastbil. Ja, se. Det er togstationen derinde, ikke også? Så kan toget komme. Se, båden sejler derude. Ja. Der er en brandbil der, det er rigtigt. 3, 2, 1. Boosters and ignition. And lift off of Artemis 1. We rise together back to the moon and beyond. Var det ikke sejt? Det var mega sejt. Vi er tilbage med en sikker vinder. Safari-bilerne. Christian styrer den. Han er rigtig god til at dreje. Var du god til at dreje, Christian? Hej, Eber. Elefanterne var der også. Wow. Vi tager dem igen, ikke også? Ja, det var en stor brud. Så du stå på den? Ja. Ej. Ja, vi endte også lige med at skifte tøj efter isshowet. Ja. Der var rimelig meget is. Christian, hvad er det for en ballon, du har fået? En motorcykel, det er rigtigt. En Lego motorcykelballon. Hallo. Var det sjovt? Mere? Ja, vi kan ikke. Den er færdig. Den er. Ja, vi skal have den nu. Det er nogle andre børns tur nu.
Okay, han har snakket længere om, at han gerne vil prøve de sjove både igen. Så vi har været rundt og prøve at kigge på alle bådene, men der var ikke nogen af dem, der døde. Men vi har fundet de små sjove både, du gerne vil prøve, ikke? Nå, ja nu. Det er den, du leger med i hvert fald. Skal vi lægge den her? Der er nogen lige ved siden af dig der. Nu kommer den ned i vandet. Ah, nej, ikke alligevel. Skal den ned i vandet nu? Nej. Yay! Yeah! Yay, yeah, på den ned i vandet. Den, de sejler nu, se. Den sejler. Nu sejler din båd. Var du god til at lave en båd, der kunne sejle? Okay, så planen herfra er, Christian, vi skal ud og finde en souvenir, vi skal have med hjem. Og så skal vi også se, om vi kan finde en gave til mor, skal vi ikke? Der er nogle biler til mig. Og nogle biler til dig, og en gave til mor, ikke? Kan du finde en gave til mor? Ja, yeah. Bliver det ikke sjovt? Kom, lad os finde en gave til mor. Klokken er 3, så det begynder så småt at være der, hvor vi skal finde mod udgang. Og den der. Er det ikke vores? Det er ikke vores, nej. Okay, jeg føler, at det her er det rigtige sted at finde en gave til dig, Christian. Ikke til mor her måske, men vi finder en god en til dig, tror jeg her. Og til mig. Vil du have en fed trøje? Nej. Skal vi have noget Lego? Skal vi finde noget Lego hernede? Så kom her. Nej, der er nogle biler hernede. Ah, det så er den absolut største hele. Kan vi finde en lidt mindre? Prøv at se den her. Der er en skraldebil. En dumper. Vil du have motorcyklen? Vil du have motorcyklen, Christian? Er det en god gave til Christian? Reglen er, at man skal kunne bære den selv, hvis man vil have den. Vil jeg have den? Ja, det tror jeg godt, du vil. Vi er endt med motorcyklen. Det er godt for os alle sammen, for det koster kun 90 kroner, så det. Okay, jeg får han fortrød, og nu har vi et tog til det dobbelte, men det er stadig rimeligt. Det er stadig. Nej, det er den der. Det er den der. Det er den der. Jo, det er den der. Du har fået den af mig, ja. Det er rigtigt. Ved du, hvad vi skal nu? Vi skal finde en gave til mor, skal vi ikke? Hvad er det for en gave, du har fundet til mor? Er den ikke smart? Så kan mor drikke kaffe i den? Vandet. Ja, eller vandet. Jeg foreslår et eller andet. Men det skulle være den der. Så den kører. Vi skal købe den som gave til mor? Ja. Ja. Hej. Ja, du er lidt træt. Men du har fundet en gave til mor. Og den er perfekt. Den er freaking perfekt. Okay, man kunne få den engraveret for 40 kroner. Jeg spurgte Christian, om han synes det var en fed dag. Det sagde han ja til. Nok fordi også det er mig, der betalte ham. Det synes jeg faktisk også, det var. Så spurgte jeg ham, hvad der skulle stå. Og det kunne han ikke rigtig hjælpe med. Vi blev enige om, at mor var rigtig godt. Så den gave til mor, den tror jeg, han bliver glad for at give hende. Men han er faldet i søvn, når vi kommer hjem. Finder vi ud af. Men nu er vi på vej ud. Udgangen er lige der. Og så begynder vores 3,5 times tur hjem i bilen, og det har været mega fedt. Og for helt andet, så tror jeg godt, vi kunne have brugt en dag mere i Legoland. Der er faktisk meget mere, end jeg lige troede til sådan hans alder. Der er flere ting, vi ikke har nået at prøve nu. Nogle gange, fordi jeg først opdagede den for sent, andre gange, fordi vi har rådet til fejebilerne 12 gange eller sådan noget. Jeg foreslår at lægge noget med bagagerummet, den der. Men den skulle det i hvert fald ikke. Så sætter kursen hjemme af. Jeg tænker, han sover lige om lidt. Vi får se. Du må meget gerne like den her video, hvis du gerne vil se mere af den her slags på kanalen. Og så er du altså også nødt til at tjekke turplanen til mit nye liveshow, YouTuber, ude på konkin.dk. Det bliver mega sjovt, og jeg glæder mig bare til at se jer alle sammen til showet. Så jeg håber, vi ses.